Skal! Ja. Jeg synes bare, at det virker ikke ret meget. Så er vi fandme på tur. Den er perfekt, og pisterne er perfekte. Skal! Ja. Jeg synes bare, det virker ikke ret meget. Hvad skulle Danny? Hvad skulle pæs? Det er lige øl. Tak for turen, det var sgu en fornøjelse, at vi må være med jer. Vi ses næste år, måske.